Aarhus Rundt. Tidligere borgmester, nu rådmand i Aarhus Louise Gade, optrådte som model for Marianne Karø i et stort modeshow på Aarhus Kunstmuseum. Det var ikke annonceret, og ingen journalister opdagede, at det var Louise Gade, som gik på podiet. TV3 Østjylland var de eneste, som filmede dette show og fik tilladelse af Louise Gade til at vise hendes debut som model. Jeg har en god veninde, der hedder Marianne, som er rigtig dygtig til at designe kjoler, og hun har gennem nogle år spurgt mig, om jeg ikke ville gå model for hende, og det har jeg sagt nej til, mens jeg har været i politik. For nu er jeg så på vej ud af politik, og så spurgte hun mig igen, og så sagde jeg så ja. Men vi havde en klar aftale om, at det ikke skulle annonceres, fordi jeg ville gerne have, at det skulle ske uden en masse palaver omkring, og det skete også. Så det var dejligt at se, at der ikke var nogen, der opdagede det før og bagefter. Det var første gang, jeg har prøvet sådan noget, så jeg tror, jeg har været så nervøs for noget, som inden jeg skulle op og gå på den der catwalk. Så jeg tror ikke, jeg tænkte så meget. Jeg prøvede bare at følge musikken. Jeg har det sådan, når gode veninder altid er med til at gøre noget for en, så må man også give tilbage en gang imellem. Og det er så det, jeg har prøvet ved at sige ja til at gå på catwalken den her gang. Om det sker igen, det må vi jo se. Men jeg har i hvert fald været fast besluttet på, så langt jeg var i politik, så vil jeg ikke involvere mig i sådan noget, fordi det er det politiske, der skal være fokus på.